God aften. Altså de, der var så heldige at se udsendelsen i sidste uge med hende her DKB-konen, de vidste nok meget gerne høre hende fortælle noget mere, for hun er altså ikke nået længere end til sin skolegang. Så nu spørger jeg dig, hvad skete der så? Ja, så gik jeg jo i skole, så gik jeg ud af skolen i 1960 med realeksamen. En pæn en. Ja, det synes jeg. Og det var jo sådan dengang i 1960, der kunne man jo blive alt muligt med en realeksamen. Det var, man skulle jo ikke nødvendigvis have en studentereksamen, og der var ikke tradition i min familie for, at man gik på gymnasiet. Der skulle man lære det, alle folk vidste i forvejen, ikke? Jeg synes nærmest dem, der gik på gymnasiet, det var dem, der skulle læse på universitetet. Altså, ja. Jeg havde et meget stort ønske om at blive skolelærer. Ja. Det blev jeg så aldrig, men jeg ønskede det meget. Nej, fordi da jeg kom ud af skolen, der kommer jeg på kontor i et års tid, fordi jeg skal spare sammen til at komme på idrætshøjskole. Det var det, det jeg gerne høre lidt mere om. Hvad er det for en idrætshøjskole? Det var Gerlev Idrætshøjskole. Jeg var meget, meget glad for gymnastik. Så kan du glæde dig til en de nærmeste uger se, jeg har udsendelse fra nogen, der er herovre fra Gerlev Idrætshøjskole. Det vil jeg glæde mig meget til. Ja. Nå, men det var For jeg havde gået til gymnastik. Der er jo ikke så meget, man kan lave af fritid, i fritiden, når man vokser op i en lille landsby, som står Magleby. Nå, hvad lærte du så? Gik til gymnastik. Det gik du til? Vi gik til gymnastik. Ja, ja. Min mor gik til gymnastik, og vi trænede til idrætsmærket om sommeren og gik til gymnastik om vinteren. Og det er derfor, du gerne ville på højskole? Derfor ville jeg gerne på Gerlev Idrætshøjskole og gøre gymnastik noget mere. Skal man så sige, hvilken gren man er idrætten, man helst ville? Eller kunne man vælge? Gymnastik var obligatorisk, og så kunne vi vælge imellem håndbold og svømning som det andet fag. Mm. Jeg valgte desværre håndbold, fordi jeg har ikke noget boldøje, men jeg gik så over til svømning i stedet for, fordi det kunne ikke nytte noget, når jeg ikke kunne gribe den bold. Hvor langt kom du der? Jamen, jeg var der i... Jamen, jeg mener, hvor kom du op? Hvilke grader, hvilke prøver? Jamen, det var ikke så meget med grader og prøver, men vi fik en uddannelse som instruktør i gymnastik. På det tidspunkt, der hed det delingsfører i gymnastik. Nå. Men det var altså som instruktør i gymnastik og som instruktør i svømning. Ja. Og vi tog livredderprøven så også. Nå, det var lige der, jeg ville have frisvømmerprøven og livredderprøven. Ja, den tog du dog. Ja, men det var da flot. Men ellers så, vi øvede os på skolebørnene i den nærliggende skole i Gerlev. Ja. Så der underviste vi børnene i gymnastik. Ja. Så der var jeg så i 5 måneder, tror jeg det var. Ja. Og så søgte jeg på seminariet. Jeg søgte i Odense. Nå, hvorfor det? Fordi der lå et 4. maj-kollegium, som jeg havde mulighed for at komme ind og bo på. Nå. Vi havde kontakt til Frihedsfonden via, som jeg fortalte, min far, der var død under krigen. Og min far havde også været, han var ikke egentlig frihedskæmper, men han havde som politimand, der havde han været meget behjælpelig med de aktioner, som frihedskæmperne de lavede. Og så vi kom ind under. Han var god til at lukke øjnene måske. Ja, så vi havde forbindelse til Frihedsfonden, og der var så mulighed for at komme på 4. maj-kollegiet. Mm. Og jeg skulle så i præparantklasse, fordi jeg havde realeksamen. Og man skulle have... jeg kan ikke huske, hvor høj karakter man skulle have, men jeg kunne ikke undgå præparantklassen. Nå, det skulle du tage først? Det skulle jeg tage først, men også på seminariet. Hvad tog det et år? Det tog et år. Mm. Og så 4 år og så 4 år bagefter. Ja. Men så... blev jeg ikke optaget på præparantklassen, for der var simpelthen så mange ansøgere. Hvad så? Jamen, så tænkte jeg, vi boede jo tæt på lufthavnen, så vil jeg være elev over i lufthavnen. Så blev jeg elev i lufthavnsklareringen i spedition. Som stewardess? Nej, spedition og tolklarering. Nå, nå. Og kontor. Kontorarbejde? Ja, kontorarbejde. Mm. Og om at få 12 ting og få sendt fragt afsted og alt sådan noget. Og da jeg var til samtale og fik ansættelse som kontorelev, der sagde direktøren til mig, hvad nu, hvis der kommer besked fra seminariet, at der alligevel er blevet en plads til dig? Hvad siger du så?
Fordi det vil jeg gerne vide i forvejen, så sagde jeg, jamen nu bliver jeg her, for nu har jeg taget den beslutning. Så gik der lige netop en måned, så fik jeg brev fra seminariet, og der var en plads til mig. Så det droppede jeg, og det har jeg aldrig fortrudt. Nej, det har du ikke. Nej, det har jeg ikke. Du fortæller dig altså med en vis kærlighed i øjnene. Ja, men altså, jeg har brugt meget tid på at undervise alligevel, og det kan jeg godt lide. Ja. Men der var jeg så oplyfter. Så du er altså faktisk kontoruddannet? Ja, jeg er kontoruddannet, ja. Der var jeg i de år for at blive kontoruddannet, men så var jeg jo så blevet gift, og min mand han... Og det er jo besværligt. Nej, det var det ikke, men min mand han var i civilforsvaret, ja. Og var uddannet sig til officer. Ja. Og der skal man jo så vælge tjenestested, når man er færdig. Og, vi kunne vælge imellem Thisted, Hillerød, Herning, Allinge, Haderslev og Næstved. Og jeg sagde med det samme, hvis det er dig lige meget, så vil jeg altså til Bornholm. Fordi det er det, der minder mest om Dragør. Der er ikke nogen af de andre, der minder om Dragør. Hvor vidste du det fra? Jeg havde været der på skolerejse i 1958. Og jeg blev simpelthen så forelsket i Allinge, da vi... var på skolerejse i Allinge og gik hammerknuden rundt. Vi boede på Sjøljan deroppe på vandrehjemmet. Så vi rejste til Bornholm. Ja. Og boede der i nogle år. Din mand så fortalt nogle grove historier om dem, der var strenge ved ham? Nej. Nå, det var der altså en, der var... Nå. Nej, for han var jo officer. Min mand. Nå, så kunne han altså ikke. Nej, det var jo ikke begynder, han var. Det var jo ikke, ja, nej, det han jo var rigtig. Jo ikke værnepligtig. Nej. Men i 1972, der flytter vi fra Bornholm og bliver forflyttet til Herning. Nå, det er derfor, der blev plads til mig. Ja, og flytter til Herning. Det var sandelig et hop. Ja. Hvad i alverden ville du der? Jamen, der er en CF-kaserne, og der skulle min mand så gøre tjeneste. Det var karrieren, det drejede sig om? Nej, det var ikke noget, man blev spurgt om. Det var ikke noget karriere. Det var, hvor der var plads og brug for nogen. Og var der kommet børn i mellemtiden? Ja, der var to børn. Som skulle i skole? Nej, ikke nu. Nå. Nej. Men så, da vi kommer til Herning, der kommer vi til at bo i et specielt sted, der hedder Vandførs Kollektivcenter. Og det var fordi, der var nemt at få lejlighed. Der var nogle gårdhavehuse, meget lækre gårdhavehuse. Det var noget helt nybygget. Og, gårdhavehuse? Det vil sige, at det var ikke høje etagehuse? Nej, der var også et højhus, men det var nogle gårdhavehuse. Mm. Og man havde i bestemmelserne for det der Vandførs Kollektivcenter, at der skulle bo en tredjedel handicappede, og så to tredjedel, der ikke var handicappede, for at lave en blanding. For ikke at give en ghetto? Det skulle ikke blive en ghetto. Nej. Der var ved siden af de der gårdhavehuse, der var der så et plejehjem også, for unge fysisk handicappede, på mellem 15 og 40 år. Og det var hovedsageligt spastikere, og det var muskelsvindspatienter, det var skleroseramte, og det var alle sammen unge mennesker. Og der fik jeg arbejde på kontoret. Nå, jeg skulle lige til at sige, der var vel noget der. Ja, og det var lidt sjovt, fordi i begyndelsen, da vi kom derover, der havde jeg jo ikke noget arbejde. Mm. Og jeg havde været op og spørge på kontoret, og de havde ikke lige brug for nogen nu. Mm. Så min nabokone, hun skulle føde, og hun ville så forfærdeligt gerne have en husmorafløser. Men kommunen havde sagt, at det kunne de ikke, fordi der var ikke nogen husmorafløsere. Mm. Så sagde jeg til hende, jamen det kan jeg da være. Så sagde hun, kan du så ikke ringe op til kommunen og sige det? Og jeg ringede op til kommunen og sagde, hvad jeg hed og hvor jeg boede. Og så sagde jeg, at min nabokone havde brug for en husmorafløser. Nå, og sagde, det vil jeg gerne. Jamen, kan du det? Jeg sagde, så det kan jeg da sagt. Jamen, hvornår kan du begynde? Så sagde jeg, jamen, når der er behov for det, hun er altså ikke født endnu. Så siger hun, jamen, så ringer du bare op, når hun føder, og så laver vi en ansættelseskontrakt og sender til dig. Jeg var aldrig op at se dem, op på kommunen. Og så fødte hun, og så hjalp jeg hende i 10 dage. Hun havde 5 børn ved siden af. Og så, da de 10 dage var gået, så sagde hun, nu kan jeg godt klare mig selv.
Så gik jeg ind og tog telefonen, så ringede jeg op til Herning Kommune, så sagde jeg, nu siger fru Banke, som jeg er husmorafløser for, hun godt kan klare sig selv, så der er ingen grund til, at jeg kommer mere. Nå, men så stopper vi, så sender vi bare din løn. Ja, tak. Jamen, du var jo ansat et andet sted, var du Nej. Ikke? Nej. Nå, det var du ikke endnu. Nej, det var ikke, fordi jeg havde været op og spørge, om der var plads til mig på kontoret. Det var der ikke. Så gik jeg så op og snakkede med dem igen op på kontoret. Og så sagde inspektøren der var chef for det hele, så sagde han, altså, jeg kan godt bruge en i nogle timer til noget telefonpasning, men jeg har stor brug for en over i fysioterapien. Kunne du være medhjælper i fysioterapien? Så sagde jeg, hvad skal jeg så lave der? Jamen, du skal stå for gymnastikken i gymnastiksalen. Så sagde jeg, jamen, det kan jeg jo sagtens, for jeg er delingsfører i gymnastik. Jamen, så fik jeg skruet en stilling sammen på fuld tid med, at jeg hjalp fysioterapeuten ved at tage mig af gymnastikken. Fantastisk. Og så hjalp jeg hende også med, når hun skulle have nogen op på briksen. Man må regne med, det var svært handicappet, der skulle bæres op på briksen. Kunne du tåle det i din ryg? Nej, det kunne jeg faktisk ikke. Nej. Og så gik der et halvt års tid, så gik jeg ind til inspektøren, så sagde jeg, vil du være, det her det er altså for hårdt for min ryg. For, ja. Og når jeg har gymnastik med dem, så skal jeg jo altså også bære dem fra kørestolen og ned på gulvet, og jeg skal bagefter bære dem fra gulvet og op i kørestolen ja. Igen. Og så sagde han, jamen vi finder ud af et eller andet. Og så kom jeg op på kontoret, og så blev jeg sekretær og fik regnskaber og skrivearbejde. Jamen det flaskede så, som du ville. Det blev fuldstændig. Jeg var så ansat der, men jeg havde jo så, der var jeg meget aktiv med at være frivillig ved siden af inden for de handicappede. Ja, og, jamen så skulle man jo løfte igen. Nej, fordi vi fik på stedet, der fik vi en bus med en lift. Så det var meget med, så min mand, han kørte bussen, når vi havde fri, og så kørte vi i biografen, eller vi kørte på udflugter eller et eller andet. Og der skulle vi jo ikke løfte noget, fordi de kom op i liften, og så blev kørt ind i bilen. Mm. Men jeg havde så en lyst til at gøre noget. Jeg havde altid tænkt på, at hvis der skulle komme krig i Danmark, så ville jeg gøre et eller andet. Og er vi på vej ind i DKP ja, nu? Ja, det er jo det, vi er. Fordi i 1972, der melder jeg mig så som frivillig i Herning Kommune under Danske Kvinders Beredskab. Og der får jeg så en uddannelse i kommunikationstjeneste, som det hedder. Hvad vil det sige? Det vil sige, det er telefoner og det er radioer. Ja. I en kommandocentral, hvor man sidder nede under jorden i en kommandocentral simpelthen, og alt information går den vej. Du skal tænke på, i tilfælde af krig, så er en kommandocentral bemandet med både politiet og forsvaret og civilforsvaret, og så er det sådan et center, hvor al kommunikation går ind. Og der var det også frivillige fra Danske Kvinders Beredskab, der sad ved telefonerne og skulle modtage alle de beskeder, når vi holdt øvelser. Jamen, tjente du penge ved det? Nej, du var frivillig. Jamen, det er det, jeg mener. Du skal jo have nogle penge. Jamen, jeg var jo ansat som sekretær oppe på Vandførskolen. Jamen, du havde også tre børn. Ja, dengang havde jeg så kun to. men det var jo om aftenen. Ikke? Så kunne min mand jo passe børnene. Nå. Ikke? Og det var han med på? Ja. Nå. Eller også så fik man en barnepige. Nå. Det var ikke noget problem. Det var kun en gang om ugen. Nå. Ja, altså, hvor man mødte op til undervisning. Jamen, jeg har fornemmelse af, at du gjorde karriere inden for det. Ja, fordi der gik faktisk ikke så lang tid, før at jeg tænkte, det her, det kunne det altså være sjovt at være chef for. Og så tænkte jeg, hvordan bliver man nu det? Nej, tænkte du det selv, så, ja. Uden at det var noget opslået? Ja, det tænkte jeg, det vil jeg gerne være chef for det ja, her. Ja. Og så begyndte jeg at tage alle mulige uddannelser inden for det. Altså for lederuddannelser inden for danske lederuddannelser? Ja, altså man uddannede jo ledere til at lede organisationen. Ja. Man skulle have ledere på lokalt niveau, man skulle have ledere på regionalt niveau, og man skulle have så en, der var leder af det hele, og på chefniveau. Og hvad skal man så sætte dem, man leder, i gang med? Med de opgaver, vi laver aftaler med myndighederne om at løse. Nå.
Altså det kunne være forplejningsopgaver. Det, nu skal du tænke på, det er alt sammen opgaver, der skal løses under krig eller krise. Det er ikke opgaver, der skal løses i det daglige, i det daglige overhovedet, men man skal uddannes, og man skal sørge for, at man har stående på papiret så mange mennesker, som der skal bruges, og alt det skal organiseres, og det skal man have en leder til, både lokalt og regionalt. Og jeg synes, det lyder vanskeligt. Nej, det er det ikke. Altså, enhver lederuddannelse, det er jo ligegyldigt egentlig, hvilken lederuddannelse man tager, hvis man bliver uddannet til at lede folk, og inspirere dem og få dem til at arbejde. Mm. Og det havde jeg så mulighed for igennem Danske Kvinders Beredskab. Jeg havde en chef. Har du lugtet til det der? Det er derfra, jeg er. Ja. Og kommer ind i organisationsarbejdet. Mm. Ja. Og jeg havde en chef, der var villig til at give mig fri til at tage de der lederuddannelser, for han kunne se det som en fordel, fordi han fik en bedre medarbejder tilbage. Ja. Så det var det kunne være dagkurser også, og det kunne også være ugekurser. Og det fik jeg fri til, og så arbejdede jeg så ekstra, når jeg kom tilbage og gav den en ekstra skalle. Jeg tænker på lærerinde, som du... Det blev du så på en måde, bare med nogle helt andre elever. Ja, fordi så efterhånden, så blev jeg jo også instruktør og underviste på de lederuddannelser. Ja. Fordi jeg havde så taget uddannelse i problemløsning og i altså forskellige ting, man kunne undervise videre i, og undervise i organisation og forskellige ting. Det var så bare voksne, jeg underviste. Men efterhånden, så avancerede jeg, så jeg blev kredsleder, det vil sige leder på lokalplan. Der var vi så i mellemtiden flyttet til Solrød. Solrød Strand. Ja. Og det kom så af, at der gik min mand ud af at være fastansat i Civilforsvaret. Nå. Fordi han syntes, det var så spændende med det arbejde, der var på det plejehjem og på Vandførs Kollektivcenter, og hvad man kunne gøre på sådan en institution. Så der besluttede han sig til, at han ville være forstander for sådan en institution. Og så sagde, det lyder ikke så krigerisk. Nej, så sagde min chef til ham, at det ville være en god idé, hvis du ved noget om sygepleje, og hvis du ved noget om... Om i det hele taget om ældre, og det, for det skulle være inden for ældre, omsorg og handicappede. Han var interesseret, det var ikke på et hospital. Nej. Og så fandt så uddannede min mand sig til plejehjemsassistent. Og så oven i sin administrative uddannelse og sin officersuddannelse, så blev han så ansat som forstander, da han var færdig med sin plejehjemsassistentuddannelse. Og så fik han stilling på Sjælland. Hvor er det skægt, fordi det er jo sådan helt en karriere, som jeg ikke har hørt noget lignende om. Ja. Og for jer begge to, sådan set. Ja. Ja. Ja, men han blev så ved med også at være tilknyttet Civilforsvaret i reserven. Nå, hvad mener du? Det gjorde du ikke det? Jo, jeg blev ved. Og det endte jeg jo så med, at jeg blev DKB-chef. Ja, det er jo det, jeg mener. Ja, ja, det gjorde det jo, fordi så fik jeg så et tæt arbejde med den øverste ledelse. Og da der så var en stilling ledig som kontorfuldmægtig inde på deres landskontor, så søgte jeg den, og så blev jeg så ansat som kontorfuldmægtig og som leder af sekretariatet. Og så var jeg jo tæt på, da DKB-chefen meddelte, at hun ønskede ikke at fortsætte. Man blev udpeget for 2 år gangen, og hun havde været det i 10 år, og hun ønskede ikke at fortsætte. Og så pegede de på, at det kunne jo være mig, der blev afløser, fordi jeg havde på det tidspunkt været frivillig i Civilforsvaret og DKB i næsten 20 år, og vidste alt om organisationen, og nu arbejdede jeg jo så på landskontoret, og jeg havde taget alt, hvad man overhovedet kunne få af uddannelser inden for det område. Så det er ikke noget, man bliver ansat til, det er noget, man bliver udpeget til. Ja. Og det er slet ikke noget, man får nogen penge for. Det er rent frivilligt. Altså, jamen, det kunne I da ikke undvære penge. Man skal jeg har penge. Altid haft mit fuldtidsarbejde ved siden af. Som? På kontor. På kontoret. Ja. Men da jeg så bliver DKB-chef, der kan jeg så ikke fortsætte
inde på landskontoret som kontoransat. Nej. Så jeg kommer tilbage til det plejehjem, jeg havde været ansat på Sjælland, da vi var flyttet til Solrød. Og der var jeg så på et plejehjem i Karlslunde, hvor jeg var sekretær. Mm. Så der fortsætter jeg med at være fuldtidsansat. Og det andet, det er noget, jeg laver i min fritid. For fri og for fri til at gøre det. Og så når man har for fri på den måde, så har man ret til at få tabt arbejdsfortjeneste. Nå. Hvor boede I så? Vi boede i Solrød. Nå. Men det var jo dengang, det egentlig kun var et sommerhusområde, var det ikke? Nej, det var det ikke, fordi det var vi flyttede til Solrød i 1976. Nå, og, ja. Der var masser af huse der. Ja. Der var nogle sommerhuse, der var rigtige huse, ikke? På det tidspunkt var næsten alle sommerhusene bygget om til rigtige huse. Ja. Der var faktisk ikke noget sommerhuskvarter tilbage. Jeg kender det kun som sommerhus fra min barndom. Ja, jeg kan godt huske det. Derud. Der var 30 km, så det var meget passende. At man kunne, at der kun var sommerhuse, der lå nogle sådan lille købmand, sommerhuskøbmand. Ja. Men på det tidspunkt, vi boede der, der blev der bygget det store center. Solrød Center. Ja, her var også grej. Men hvordan, altså nu snakker du om frivillige, hvordan indfanger I sådan nogen? Jamen, det gør vi ved, at vi, man går ud og værger. Ja. Altså en af opgaverne for både de frivillige i Civilforsvarsforbundet og i Dansk Kvinders Beredskab, det er jo at værge for kommunerne. Ja. Altså man laver nogle arrangementer, hvor man laver oplysningsarbejde og sætter annoncer i avisen og laver nogle stande på torvet, og så når folk kommer ind og spørger, hvad det her er for noget, så fortæller man dem, hvad det hele går ud på, og hvad man forventer af dem, og udleverer brochurer, og så kan de skrive sig op til, at de kan komme på et grundkursus. Ja. Og det der grundkursus, det kan man kunne man i hvert fald dengang meget nemt indfange folk til, fordi så fik de en gratis førstehjælpsuddannelse, som det allerførste. Oh. Og når de så var kommet indenfor og var i gang med den der førstehjælpsuddannelse, så kunne man jo så samtidig fortælle dem om, hvilke opgaver man gerne ville have løst inden for, altså at kommunen gerne ville have løst af frivillige, og det var for eksempel også og lave mad ved nogle store arrangementer, og det var de store gryder, jeg ved ikke om de der store komfurer, man stod ved. Yeah. Og så var det jo, at man uddannede sig og trænede til at kunne træde til i tilfælde af en krig. Vi var jo i den kolde krigsperiode, og det har vi jo været i mange år, så folk og kunne godt også huske 2. verdenskrig, og at der var behov for det, og der var beskyttelsesrum, der skulle indrettes. Vi havde lavet en børneordning, sådan at det var personel fra Danske Kvinders Beredskab, der var uddannet til at kunne passe de andres børn. Altså de kvinder, vi indfangede, der skulle gøre tjeneste i tilfælde af krig, de havde selvfølgelig alle sammen nogle børn. Og hvad så med børnene? Jamen det skal I ikke bekymre jer om, fordi vi har en organisation, og vi har personale, der er uddannet til at tage sig af børnene, og de bliver afhentet, og vi har lavet aftaler med nogle forskellige bygninger. Altså i starten var der jo ikke mange børn, der gik i børnehave, altså hvis vi går helt tilbage i tiden. Nej. Så den der børneordning, den blev etableret allerede tilbage i slutningen af 40'erne, begyndelsen af 50'erne, hvor folk, kvinderne jo gik hjemme. Kvinderne var hjemme. De var hjemme, og børnene var ikke. Så selvfølgelig skulle der jo være nogen, der tog sig af børnene, hvis de meldte sig frivilligt til at gå ud og hjælpe nogle andre. Ja. Og det trænede vi og uddannede kvinder til, at de skulle passe børnene og havde lavet. At alt sammen er noget, der var skrevet ned i beredskabsplaner. Mm. Det var jo ikke noget, der blev iværksat. Vi fik det jo aldrig afprøvet rigtig anden ved øvelser. Vi uddannede de der kvinder til at tage sig an. Hed de så beredskabskvinder, eller hvad hed de? De hed DKB'ere. DKB'ere, ja. Vi havde egentlig navnet Lotte fra starten. Ja, det var det, jeg havde lyst til at sige. Ja. Men det var sådan, at
Da Danske Kvinders Beredskab bliver stiftet i 1940, der får vi Lotte-navnet af finnerne. Finnerne har ene ret på Lotte-navnet. Det kommer af Lotta Sverre, deres nationaldigt. Og da de frivillige kvinder under Finlandskrigen, den finske vinterkrig, laver en organisation for at hjælpe til under den krig, der kalder de sig Lotta. Efter Lotta Sverre. Yeah. Da man så laver en tilsvarende organisation i Norge og i Sverige, der får de Lotte-navnet tildelt af finnerne. Og da vi så laver Danske Kvinders Beredskab, der får vi Lotte-navnet. Og hvad nu? Jamen, så sker der jo det i 1948, hvor hjemmeværnet kommer til. Yeah. Der er der nogle af de frivillige kvinder, vi har, der gerne vil tilknyttes hjemmeværnet. Ja, yeah, det er logisk. Og det Lotte-navn, det er egentlig tilknyttet de militære kvinder i de andre lande. Så derfor så overrækker vi Lotte-navnet til Danmarks Lotte-korps, som de så kommer til at hedde. Så der afgiver vi Lotte-navnet, og de kvinder, der er i hjemmeværnet, de får Lotte-navnet og hedder Danmarks Lotte-korps. Ja. Og vi hedder så DKB'ere. Jamen, hvad skal jeg fortælle mine veninder? Hvad er forskellen? Forskellen på Lotte-korpset og os, det er, at Lotte'erne, de har våben og er under et militærværn, hvor vi er fuldstændig uden våben og er et rent humanitært korps. Ja. Så det er der, forskellen er. Vi er kun for at hjælpe civilbefolkningen. Nå, ja. De andre er for at jage fjenden væk. Ja. Det er noget helt andet. Ja. Vi skal hjælpe dem, der bliver udsat for forfærdelige ting. Ved bomber, der falder, eller andre ting. Og madmangel og tøjmangel og alle de der ting, der er en følge af en krig. Det er rene humanitære opgaver, hvor de andre, det er dem, der... der skal sørge for, at fjenden bliver slået og kommer ud af landet. Det har vi ikke noget at gøre. Derfor så er vi også beskyttet på samme måde, som Røde Kors er beskyttet af det korset, det røde kors. Ikke? Mm. Der er vi så beskyttet af en trekant i stedet for ifølge konventionerne, FN-konventionerne. Egentlig så er det jo rørende, at der er så mange mennesker, der stiller op til det. Ja. Tjener jo ikke penge ved det. Nej, og det gør de stadigvæk. I dag har vi bare ikke som der er det bare ikke som et krigsberedskab. Der er det et dagligt civilt beredskab på den måde, at hvis der sker en katastrofe i Rønne, altså stor ildebrande eller som under sne, at nu ved vi i 2010 under sneberedskabet, der var alle vi frivillige fra beredskabet jo kaldt ind til at sørge for de mennesker, der blev indkvarteret i idrætshallen deroppe. Ja. Det er sådan nogle ting, vi så træder til. For eksempel er der nogle øvelser med færgen. For eksempel, der har været noget terrorberedskab, hvor en øvelse er lavet, som om at færgen den bliver taget af nogle skurke, ikke? Ja. Og så kommer politiet ind. Og der, jeg har været med til en øvelse, hvor de værnepligtige op fra kasernen, de skulle træne i at finde folk, der var indebrændte og lå rundt omkring. Så inde i en ruin, inde ved Almengårdskasernen, der lå vi så, mens huset brændte over os. Og der var vi statister i sådan noget, og så var vi sminket, som om vi var kommet til skade. Så er man med til at kan træne sådan noget. Vil man nu står han derude og gør tegn til mig, jeg skal til at holde op. Har du lige et opråb eller et eller andet, du lige vil sige til sidst? Jamen, jeg vil da opfordre alle mennesker til at engagere sig frivilligt i et eller andet i lokalsamfundet. Der er behov for frivillige alle vejen, og så er det ligegyldigt, om det er i beredskab, eller det er i noget flygtningehjælp, eller hvad det er. Jeg har for eksempel selv her for nylig meldt mig som flygtningehjælper, som lektiehjælper for en af vores flygtninge i Rønne. Ja. Så... Det er lige en god opfordring, synes jeg, for der kan jo godt være mange, der synes, at det lyder spændende, det her, og har I rigtig hørt, hvor mange muligheder man egentlig har for ikke at gå og føle, at man ingen vejen kommer. Jeg synes, det har været helt fantastisk at have Ellen på besøg.
Så jeg håber, I også har nydt det, og jeg siger god aften og tak til Ellen.